Velkommen til Forstå depression, et indblik i hvad depression er, hvorfor den opstår og hvordan den kan se ud. Depression er en udbredt psykisk lidelse. Omkring hver 5. person i Danmark oplever en depression i løbet af livet. Hvert år rammes ca. 4-5% af befolkningen, svarende til flere 100.000 mennesker. Depression rammer alle aldre og køn, dog lidt hyppigere hos kvinder. Det er almindeligt og ikke et tegn på svaghed. Du er ikke alene. Mange har stået samme sted og er kommet videre. Der findes ikke en bestemt årsag til depression. Den opstår ofte som et samspil af flere faktorer. Biologiske faktorer inkluderer ændringer i hjernens signalstoffer og arvelig sårbarhed. Psykologiske faktorer omfatter lavt selvværd og selvkritik. Livsomstændigheder som stress, tab eller traumatiske oplevelser kan også bidrage. Sociale faktorer som ensomhed, manglende støtte eller konflikter spiller også en rolle. Man kan få en depression, selvom man har det godt udefra. Det handler om sårbarhed og belastning. Depression viser sig både psykisk og fysisk. Typiske symptomer er vedvarende nedtrykthed og tristhed. Man mister ofte interesse og glæde og oplever træthed og lav energi. Søvnproblemer, nedsat koncentration og hukommelse er også almindelige. Skyldfølelse, håbløshed, appetitændringer og ændret vægt kan forekomme. Tankemylder eller meget langsomme tanker, og i svære tilfælde selvmordstanker. Har man selvmordstanker, er det vigtigt at søge hjælp med det samme, f.eks. hos egen læge eller Livslinien. Depression kan se meget forskellig ud fra person til person. Ved let depression fungerer man i hverdagen, men alt føles tungt. Moderat depression gør det sværere at klare daglige opgaver og kræver ofte sygemelding. Svær depression gør det næsten umuligt at fungere, med markant tristhed og manglende energi. Atypisk depression kan vise sig med tristhed, der kan lette, øget appetit og søvn, samt stærk følsomhed over for afvisning. Sæsonbetinget depression eller vinterdepression er depressive symptomer i de mørke måneder. Uanset hvordan depressionen viser sig, kan den behandles, og man kan få det godt igen. Depression er almindelig, men alvorlig, og det er vigtigt at tage symptomerne alvorligt. Tidlig hjælp virker. Samtaleterapi, støtte og eventuelt medicinsk behandling kan gøre en stor forskel. At tale åbent om, hvordan man har det, er første skridt til at få det bedre. Du er ikke alene, og der er hjælp at få. Har du behov for at tale med en psykolog, er du velkommen til at booke en kort gratis online samtale med mig. Du kan bestille den her på siden.